Hej, det her det er min klasse. Kan I se den? Det er faktisk et sødt billede. Man kan også Der er se lige nogen, som Anna, ikke er sådan. og man kan se Jonas, og Johannes, og Mark, Hvor er og Johannes? mig. Og man kan se Oscar og Magnus, og man kan se hele første E lige nu. Men der er kommet nogle flere, og der er kommet... Hun er gået ud, hende Julie her. Og Jonas er gået ud. Den, altså Jonas Nellemann. Ja, han var her i Afrika. Og så har vi Hanna, som er sidder ved siden af, og Jonas, og Eugine er også gået ud. Så har vi fået Emma, og Lukas. Rikke og Lukas har vi også fået ind i klassen. Er Mille med? Ja, Mille var med. Er Mille? Hvor er Mille? Nej, Mille var ikke med. Jo, hun var jeg sammen med Mille. Så det er Christine. Nej, det er Christine. Det er Christine. Hvem er det så? Hvem er det? Det er Janni. Er Janni gået også? Er det Janni? Nå, Janni har gået Janni, også. Jeg kan ikke huske Janni. Janni er også gået ud af klassen. Så savner Og Janni. Nej, jeg havde glemt alt om det. Nej, hun er sådan den, hvor du faktisk sidder og kan snakke med. Og hun havde en cool stemme. Jeg mødte Det er rigtig godt. Hendes stemme var virkelig cool. Ja, og så går Tine her stadigvæk, og Maja. Ej, jeg synes, den var virkelig dejlig. Jeg synes, det var dejligt at høre på. Så har vi også Anne, som går herinde, og Tine, og Karoline, Christine, Lea, Emil og Mathias. Og nu vil vi gerne se Screencast.